Jamen, altså, jeg lader tankerne flyve lidt, slukker for min telefon. Prøver ligesom at lige komme væk fra hverdagens stress. Få noget frisk luft, få noget ro. Vi er i gang med at bygge en undervandsrobot, som skal deltage i en konkurrence i USA, hvor vi så gerne skulle overvinde. Det er i hvert fald planen. Jeg udfordrer at lave en undervandsrobot. Det er spændende, det er sjovt. Jeg kan godt lide at finde ud af, hvordan ting virker. Det er lidt spændende at finde ud af, jamen, der sker et eller andet fantastisk inde i den her maskine. Jamen, hvordan sker det? Altså, det er jo ikke magi. Jeg vil gerne være ingeniør, fordi det giver mulighed for et spændende job. Det er jo meget få ingeniører, der går ned i. Det er virkelig hyggeligt studie, hvor der også er, kan man sige, et højt fagniveau, og man sådan hjælper hinanden også meget. Ingeniørfaget er jo lagt meget på matematik og fysik. Så jeg synes egentlig, at det hænger godt sammen med de gymnasiefag, man har haft. Det handler om at være skarp, og det handler om at være klog. Jeg hedder Anders, jeg er 30 år, jeg læser maskiningeniør på Aarhus Universitet.